andre sko, jeg vil have. Minimalskat, minimalskat, minimalskat. Jeg har skrevet en bog, der hedder Minimalskat, minimalskat, minimalskat. Og hvis du er rigtig klog, vil du have Minimalskat, minimalskat, minimalskat. Jeg har en ven, der hedder Marley, går et træningssæt med hætte. 3 renlige børn og min kone Anne Mette. Sådan. Så er den klaret herover. Kan du finde et godt sted? Ja, nu har vi så lukket rådhuset i Helsingør, som en del af vores ultimative fremskridtspolitik, hvor jeg som sagt tager styringen over hele landet. Vi skal jo samle det som en nation, dog i en meget antisocial velfærd og alt det andet. Det som min spændoktor nu siger til mig. Men jeg glæder mig som sagt til at se, hvad der sker rundt omkring i landet nu. Ja. Du kan tage Ja, tag den der nedløbsrør. Den er som skabt til det her. Se fremad. Nej, til højre. Du kan fandme tro nej. Kom her. Så lav vi væk. Ja, det er... Anarki, det har altid været en stor del af dansk kulturarv. Og det er det, vi er på vej imod, fordi at... man kan gå tilbage i historien og så se, at der er rådhus. Det er jo noget, som de har fundet på sådan relativt for nylig, der i 1700-tallet eller sådan noget. Så har vi så lukket det, fordi det er egentlig også noget pjat med kommuner og sådan noget. Det bliver jo egentlig bare brugt på hospitaler og politi og alt muligt gøjl, som normale mennesker ikke har brug for. Altså, så vi har lukket, den er blevet sparet væk, det er rationaliseret, så ved jeg ikke, så kan vi... Så jeg synes egentlig gerne, jeg vil egentlig gerne snakke lidt om den rød-hvide afspærringssnor. Godt ligne, sådan knudet. Det skal kun kanaliseres, det her, det skal det. Det er perfekt. Det kan man jo sige, det er faktisk noget, jeg har overvejet at kanalisere. Jeg ved ikke, om du har været i Sverige. Der er den faktisk blå og gul. Og i Danmark der er den jo rød og hvid, og det har jo nok noget med det at gøre. Ja, jeg har også tænkt noget deroppe. Det er bare sådan, der kommer mange svenskere til Helsingør. Nu ved folk nok rigtig, hvem der bestemmer. Nu har vi længe været trætte af, at kommunerne ikke gør, hvad vi siger. Så nu har vi med folkets opbakning valgt at lukke kommunerne. Det er en kommunal arbejder. Han er på vej til arbejde. Haha, så fik I det, proletarer. Sådan Mette, nu er jeg street. Så kan Kamal Qureshi være nok så metroseksuel, for jeg er gangster. Straight out on Nero, Missel, Dissel, 2850.